Nogle gange havner ledere i en situation, de gerne vil være foruden. Det kan være, når de rammes af en voldsom møgssag, som bliver eksponeret i offentligheden. Jeg har en kæmpe forkærlighed for at rådgive ledere igennem de her svære krisetider. Så jeg rådgiver lederen til at håndtere sig selv, til at genopbygge lederteamet og hele organisationen. Jeg har set ledere blive gråhårede og miste venner og knække karrieren igennem en krise. Men jeg har også set ledere lære uvurderlige ting om sig selv og om ledelse. Hvis du arbejder med mig, vil du sikkert kunne opleve mig sige, du bliver aldrig den samme igen efter en krise. Og dit team bliver aldrig det samme igen. Og din organisation bliver aldrig den samme igen. Men du bliver en bedre leder.